telefon 555. Dit show er slut, Joker. Catwoman ville stadig lege katten efter musen, uden at tænke på, at jeg kunne have et S op i ærmet. Og nu da vi snakker om S. Slip mig fri! Jeg havde en killing engang, og de lander ikke altid på benene. Se det fra den lyse side. I morgen kan du mætte hundredvis af sultne katte. Morskaben starter, så snart Mr. Joker kommer tilbage. Det er noget. Tak, fordi du hjalp mig. Det skyldte jeg dig. Ja, jeg kunne godt tænke mig, at vores forhold ikke kun drejede sig om at redde hinanden for galning og skurke. Og at vi måske kunne tilbringe noget tid sammen uden Gotham, uden galninge, måske uden masker. Måske. Jeg fik ham næsten.